Jeg vil vise dig, hvordan du kan hente vejledning ned til brug af iPad i undervisningen. Og jeg vil bruge den app, der hedder iTunes U. Og nu viser jeg dig, hvordan du går ind og henter den, og hvordan du bruger den. Du skal gå ind i App Store. Og inde i App Store, der kan du gå op i højre hjørne. Og der kan du skrive iTunes U, og så dukker den her frem. Nu står der så åben for mit vedkommende, fordi den er installeret, men ellers så står der installeret for dit vedkommende. Og når du trykker på den, så bliver den hentet ned på din iPad. Og det her, det er portalen til at søge viden. Når den er nede på din iPad, så ser den sådan ud, som vi kan se her. Det er den med kasketten, det hedder iTunes U. Jeg går ind på den. Og det her, det er min bogreol, hvor jeg kan hente alle mulige vejledninger ned. Alle mulige projekter, forskerprojekter, lærervejledninger. Der er ikke så meget på dansk endnu, men der er meget, eller en del under Fredericia Kommune. Når jeg går op på katalog i venstre hjørne, der træder jeg så ind i den åbne iTunes U Store. Og det at jeg vil have, eller vil vise dig, at du kan søge det, er, hvis jeg går ind og søger herop, søg i butik, der skriver jeg Fredericia. Og så kommer alt frem omkring Fredericia. Der vælger jeg at trykke på Fredericia Kommune. Og alt, hvad Fredericia Kommune har lagt ind på iTunes U, nogle af de her e-bøger, det er dem, du kan se hernede under. Og det er dem, som jeg også har hentet ned på min. Men hvis du trykker på iPad lærervejledning for eksempel, så står der så, at man kan abonnere på den, og det er så det, jeg har valgt. Så kommer den ind på din bogreol, og nu går jeg lige ind på den. I kan altså se, at den er her under iPad lærervejledning, og når jeg går ind under den, så er der mange forskellige ting. Det her, det er en e-bog, hvor der er links, der er videoer, der er gode vejledninger. Hvis jeg trykker på alle, så er alt, som man kan se, så er alle de ting, der er lagt ind i bogen, de er her. Det kan godt virke lidt uoverskueligt, derfor hvis jeg trykker på indledning og trykker på den, så kan man så læse det, der står der, hvordan og hvorledes, hvad man skal være opmærksom på. Og så kommer der en masse fif og gode vejledninger omkring, for eksempel, man kan finde sin brugerhåndbog på sin iPad. Den vælger jeg at trykke på, og jeg kan læse det, der står, og så kan jeg også trykke på selve brugerhåndbogen. Og når jeg gør det, så kommer det frem, der står der. Nu er jeg så på internettet, det er jo det, den linker til mig. Når jeg trykker 2 gange på home-knappen, så kan jeg gå ind i det, jeg lige var inde i, og det var jo iTunes U. Så der er jeg så tilbage i min bog med det samme igen. Og jeg går tilbage under opslag, fordi jeg er inde på et nu. Og så kan jeg så også gå ind under for eksempel App Store, hvordan virker det. Og der har jeg lavet en kort gennemgang, som du kan prøve at se. Og når jeg trykker på den, så kommer selve YouTube-podcasten frem. Så det er bare med at gå på opdagelse og prøv dig frem. Der er nogle gode ting og også forskellige inspirationsting, som du kan arbejde med.